Det er efterhånden en velkendt snak. De store udviklere kigger på os nostalgiske fans med dollartegn i øjnene, og så bikser de sådan lidt en nostalgiagtig boks sammen. NES og SNES Mini har solgt rigtig, rigtig godt, og nu er det så blevet tid til at kigge på den her bad boy, Sony's PlayStation Classic. Lad os starte med det visuelle ved selve maskinen. Den er unægteligt enormt nuttet. Men det føles også ikke nødvendigvis billigt, men bare mindre solidt. Det er specielt tydeligt, når det kommer til joysticket, der føles lettere og luftigt i stedet for de mere faste, originale joysticks. Det giver desværre nostalgikonsollen et billigt udtryk på ydersiden, til trods for den ellers ret fine præsentation, når man pakker maskinen op. Men det er nok derfor, de to joysticks er gemt væk i bunden af æsken. Og så er der ingen overraskelse, hvis man ellers allerede har en NES eller SNES nostalgikonsol, at der heller ikke her medfølger en adapter til strømkablet. Man skal altså have en USB-adapter for at kunne bruge konsollen. På ydersiden er det altså lidt en blandet oplevelse, men når man får startet op på maskinen, bliver man så med det samme mødt med den klassiske. Og det er skide fedt, hvad enten man er opvokset med det, eller kun hørte den lyd ved sine venner. Den effektfulde start bliver dog hurtigt afløst af en lidt kedelig og unødvendigt tør menu med de 20 spil på. Det føles lidt klodset at skifte mellem de forskellige spil, og man kan faktisk desværre også ret nemt fuldstændig miste overblikket over, hvilke spil der er, og derfor have svært ved at finde dem. Så kan det så også være svært at finde nogle af klassikerne ganske simpelt, fordi de ikke er der. Nu er nostalgi jo selvfølgelig meget individuelt, og det er ganske simpelt umuligt at ramme alle nostalgiske hjerter, når man udgiver en PlayStation nostalgikonsol. Men altså, det kan jo godt forstås, hvorfor hverken Crash Bandicoot eller Spyro er til stede, eftersom de just er udkommet i flotte remastered udgaver, men de mangler stadigvæk for mig. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg skal gøre med Rainbow Six uden thumbsticks, eller hvorfor Battle Arena Toshinden, en forgænger til Soul Calibur, skal være med på den samme maskine som Tekken 3. Vi forstår mig ikke. Der er en del klassikere som Final Fantasy 7, Resident Evil, Wild Arms og Metal Gear Solid. Men mange af spillene, selv de gode af dem, er ikke helt ældet med ynde. De her tidlige 3D-spil er faktisk en smule grimme at se på, og hvis man ikke har et kæmpe nostalgisk forhold til dem, er det faktisk ret svært at finde rundt i. Og uden man skal hænge sig for meget i, hvad der mangler på konsollen, så forstår jeg ikke helt, hvor hverken Tony Hawk Pro Skater 2 er, eller jamen Future Cop altså. Og så er der også en del af spillene, som er ret svært at spille uden en DualShock controller. Der er sågar nogle af spillene som Rainbow Six eller Metal Gear Solid, der er designet til en thumbstick eller et joystick med rumble effekt. Bortset fra at der jo ikke følger sådan en med. Og så forstår jeg stadigvæk ikke, hvorfor vi skal belemme os med kabler, bare for en autentisk oplevelse. Jeg vil sgu hellere have en autentisk, moderne oplevelse. Nostalgi er jo som sagt meget individuelt, men selv med objektive briller har jeg svært ved at argumentere positivt for spiludvalget på PlayStation Classic. Og når man ser det sammen med de ringe muligheder for emulering, ingen rigtig form for save states og så de her lidt flimsy controllere, så virker det hele lidt som om, at Sony bare udnytter os nostalgiske fans. Og det er faktisk rigtig nederen.